Hej kære aarhusianske og københavnske karmaister. Så er det mandag, og det har været karma weekend. Jeg håber, I har haft det rigtig, rigtig godt. Som aarhusianerne bemærkede, så var jeg ikke med til karmafesten i lørdags, og det er faktisk første gang i karmaklubbens 5,5 år i historie, at der har været en karmafest, hvor jeg var i landet, men som jeg ikke var med til. Og det skyldes, at jeg havde et angstanfalds tilbagefald i tirsdags. De af jer, der har fulgt mig igennem de sidste par år, I ved, at jeg har døjet med noget stress, og det er heldigvis blevet rigtig, rigtig meget bedre, men så kom der altså lige en omgang her i tirsdags, og de mennesker, som er tæt på mig, de besluttede i fællesskab, at jeg skulle have en weekend i sofaen med chokolade og Netflix, så det fik jeg. Og så lå jeg i sofaen og så Miss Marvel, som man kan se på Netflix, meget fantastisk. Miss Marvel, det er jo den her britiske, hvad hedder sådan noget, gammeljomfru, må man sige det mere? Det ved jeg ikke, men i hvert fald ældre dame, som opklarer mor. Og det er interessant at se, hvordan hun altid er på forkant i forhold til den normale politikommissær. Det, som Miss Marple hun gør, det er, at hun bruger sine øjne og sine ører og sin intuition. Hun kan mærke, når der er et eller andet, der føles forkert. Og så er hun helt afsindig skarp. Og hun ender altid med at opklare de her mord, fordi hun ser noget, som ingen andre ser. Og det har jeg faktisk taget til mig. Så nu har jeg sat mit eget liv på projektstatus, forstået på den måde, at jeg prøver at være ligesom Miss Marple, og så kigge på mit liv, og så se, er der noget, jeg ikke ser? Hvorfor er det, at det her angstanfald vendte tilbage? Hvordan er det, jeg forvalter min tilværelse? Fordi der er et eller andet, jeg ikke ser. Og så i stedet for at blive ked af det og frustreret, som det var meget nemt at blive, så prøve at sætte det på sådan noget lidt mere eksperimentstatus. Og så se, hvad er det, jeg ikke ser? Hvad er det, jeg ikke ser? Hvor er det henne? Og noget af det, som hjælper mig, det er at prøve at blive så stille som muligt, så jeg kan lytte til mit indre. Og det andet, det er at prøve at kigge på andre mennesker, som også har døjet med noget lignende mig, og så prøve at se og på deres liv og høre deres fortællinger. Fordi at selvom mennesker de er forskellige, så er der altså rigtig, rigtig meget, som vi har til fælles. Og det er jo blandt andet det, som Karmaklubben og alt, hvad jeg ellers laver, er funderet på. Det er, at det, der kan hjælpe den ene, kan formodentlig også hjælpe den anden. Om ikke andet, så kan man i hvert fald sige, det der, det virker bare ikke for mig. Men så er man jo stadigvæk blevet klarere. Så kan man i hvert fald krydse én ting af listen. Så det er status herfra, men jeg glæder mig i hvert fald til at se jer alle sammen. Københavnerne, de har jo påskefest i Nørrebrohallen fredag den 18. april. Og aarhusianerne har en almindelig fest lørdag den 19. april. Jeg kommer helt sikkert. Og så er der ekstra fester. Weekenden efter københavnerne, de har lørdag den 26. april, har de Millenniumfest. Det var Johnnys skønne kæreste, Mette Kopp, der fandt på den idé. Og oceanerne, de har en 90'er-fest fredag den 25. april. Jeg glæder mig til at være med. Og nu vil jeg lige læse op fra taknemmelighedsbogen. Der var ikke nogen, der har skrevet noget i Aarhus, men københavnerne har skrevet. Det kommer her. Jeg er taknemmelig for, at Karmaklubben findes. Et fantastisk sted, hvor der er rum til alle, der elsker at danse. Jeg får min energi fyldt op og efter en aften med alle jer fantastiske mennesker. Det er dejligt, at dans og glæde er i fokus. Jeg er taknemmelig for Lone og hendes karmadans og Facebook. Der har jeg fundet de bedste karmavenner, som jeg mødes med inden dans. Jeg elsker at danse. Så er vi endelig til super dejlig dans igen, og det summer bare af danseglæde, danseknus Peter og Birgitte. Det er sådan et dejligt par, der kommer i Karmaklubben. De har en tradition med at tage slik med om fredagen. Så de sidder der med, ja, midt i alle fadølene. Der ligger der lige lidt slik. Det er meget skægt. Jeg er taknemmelig for, at jeg har et sted at lukke min indre dansediva løs. Hun er ikke alene mere. Det er nemlig rigtigt. Så er der en kærlighedserklæring. Jeg elsker Jens. Jeg ser. Dejligt med god dans. Lone, du er den mest fantastiske tøs. Tak fordi du holder disse fester. Det giver så meget energi og glæde.
Og det er jo lige præcis meningen med karnefesterne, at give energi og glæde. Jeg er taknemmelig for et godt koncept, men de er sgu for gamle. Så er der en smiley. Det er altid sjovt det der med alder. Jeg får så utrolig mange mails om, hvad aldersgruppen i Karmaklubben er. Og jeg kan fortælle jer, var det sidste gang eller forrige gang, hvor vi havde en, jeg er ikke sikker på, hun var blevet 20 endnu. Og så har vi en af vores stamgæster, som er i starten eller i midten af 70'erne. Så i Karmaklubben, der er det ikke alder, der er i fokus, der er det danseglæde. Og det er fedt. Jeg glæder mig til at se jer til de kommende fester, og jeg glæder mig over, at I følger med derude, og jeg glæder mig over, at I, kære mennesker, udfylder de rammer, som jeg sætter med Karmaklubben. Ha' det rigtig, rigtig godt, til vi ses, og nyd påsken, og hvis I sidder i en situation, ligesom jeg, hvor der er brug for at kigge lidt på, på den måde, I forvalter jeres liv på, så er påsken et godt tidspunkt at gøre det på. Det er jo sådan noget med genopståelse og den slags ting. Det er ikke at kæmpe sig af. Ha' det rigtig, rigtig godt.